Vi kører sydpå. Vi tager broen her. Så er du sgu lige derovre, far. Skal vi sikre den, inden vi kører over? Skal jeg lige løbe ud på siden og... Ja, må du gerne. Bare lidt kigge under. Vi sender lige en mand ned for at tjekke under broen her. Kom rød ud af bilen på den der gunner. Sæt en sikring op, så vi dækker alle verdenshjørnet rød. Kig selv ned på jeres fireteam hot. Find i verdenshjørnet, der ikke er dækket. Jeg har nordøst. Nordvest, undskyld. Ja, Jeg tager det er fint. nordøst. Snak med hinanden. Jeg tager bare nord. Rody, Ja, pas på ledningen. hvad for en ledning? Den der op. Kig nu på mig! Ja, jeg ser dig. Sorry. Vi er clear, vi rykker over. Kig nu på mig. Okay, rød, vi sidder op. Wow, Fight the power. vi rykker. Fuld spade, indtil vi møder noget, vi ikke kan lide. Jeg vil have 2 meter mellem hver bil. Yeah, right. Derfor, hvor jeg sidder, der ser det ud som om vi køber firkantede dæk. Ja, det er heldigvis ikke sådan på driver. Wow, Oj. Ud til højre. Vi parkerer bag ved træet her. Vi parkerer bag ved træet. Rody, venstre sidevej. Øj, bag os! Det var lige bag os, det der. Nej, det var over os! Over Kom, os! over på venstre side af vejen. Rød, over på venstre side af vejen. Skal jeg også ud, Rudi? Var det en RPG, Yep, det alle. der? Mulig RPG, vi havde eksplosion i træet hen over os. Udtaget, vi tager tanken. Bøling, syd, Bøling, syd. Der sidder en RPG-skytte top af altan. Okay, Puma, på mig. Venstre. Yes, please. Der er stinker ud til venstre. Yep. Mester, prioriter første salen. Skyd igennem væggene. Mester, lidt ned i skudhastighed. Bare et enkelt skud en gang imellem. Rody, hent jeres køretøj og kør op til den bygning. Jeg er i gang. Yep. Jeg følger ham, Rudi. Næste, du henter. Vi Et bliver skud hver stop. 4 sekund. Ja. Man er værd at sidde i det åbne. Vi fik skud ud fra sydøst, bossmand. Nej, det kommer op fra byen derop. Okay, når bilen kommer frem, rød, så sætter I op. Kom. Det ser Modtaget. altså sindssygt ud, det der. Okay, vi kører. Ja, hvem er nede? Bossman er nede. Ser det ud til at være. Bossman er nede. Bossman er nede, ja. Få ham op. Er i gang? Skal vi fortsætte? Vi fortsætter ud det sted. Kan du høre mig? Ja, jeg spurgte bare, om vi skulle fortsætte. Så kom min, lyd ikke igennem, tror jeg. Venstre om. Op ad vejen, eller I op got ad bakken. snipe. Fem, ja, Tak, okay. motorvejen der. Og skudt med et skud. Mulig fin skud. Ja, sådan noget der. Ja, jeg godt. skulle lige til at sige, lige det Rody han så råbte Tager han vi den over, bare sagde, at her, der kom eller- skud. Kan jeg Der give Længere længere op, hørte længere op, nogle op til enkelte huset skud op. udefra. Der var så meget deroppe. Der, ja. Lige præcis. Der er Øj, Jeg øj, fik et skud. øj, yes, syd, Modtaget. Vi skal en retning. direkte Negativ. syd et eller andet sted. Jeg tror, jeg ser, Du han gik sidder ikke i igennem. døråbningen, Mini. Syd. Okay, du bliver her, Mini. Resten Han er ud. nede. Han er død. Godt. Nej, jeg er Ja, klar ja, til at ja. svare. Mini, du bliver her, resten ud. Ja. Ja. Modtaget. Jeg skal lige have en enkelt... Øj, der var et skud mere. Yep. Jeg skal lige have en enkelt morf, så er vi kørende. Klar, Ja. klar, go. Ja. De kan ikke ramme os i bevægelse på dem. Det ser ud som om, man sidder og holder pause. Blå kører. Jeg Jamen, havde ligger en det? føling på vej op til der, hvor vi beskød før. På vejen.
Det lød til venstre for os, der gjorde det ikke i hvor kom bakkerne. det fra? Lige frem af vejen. Det er ikke Ja, rød. det var her om bagved, ikke? Muligt. Det er rødt Nå, det er og... Du må ikke skyde på dem, der lå lige her. Det er vores Sydpå. sejrmester. Bossman, Det er sgu da det kommer derfor. på jeres højre side. Det lyder som om, det kommer fra jeres højre side. Copy, kører high ground. Fik han overhovedet der? Ja, forhold til op nej, på det hus, tror jeg kom. ikke. Copy, vi kører i high ground. Jeg står øje med højre. Ja. Prøv lige at finde noget flat her. Okay, næste, du tager Puma med op. Yep. De andre der så. Bum bum! Hvad ser vi? Ingenting. Højre. Det var en granat. Jeg tror, han er nede, jeg er ikke sikker. Jeres eller deres granat? Vores. Lidt for tæt på os. Vi er om bag. Jeg rykker ind. Jeg er faktisk ret sikker på, at finskytskuddet ikke kom herfra, at det kom længere udefra. Måske i nordøst for os. Mini, sæt dig ind som kører og kør bilen herop. Jeg har Modtaget. fornemmet også, det kom ude højre. Tag lige alting. Vi kan da godt lige prøve at hunt en lille smule her. Rody, vi fornemmede finskytteskuddet kom fra øst-nordøst. Vi kører lige ud i en hurtig cirkel her. Husk clear. Hus clear. Fjenden nedkæmpet. Skide godt du. Sikker hus, vi kommer tilbage til jer, når vi er færdige. Vi har et hus mere, vi har et Det er hus mere modtaget. ved siden af. Bilen er her. Han havde ikke en finskytterrifle på sig, vel, Rody? Det ved jeg ikke, han er det næste. Jeg kan lige tjekke hurtigt. Det tjekker vi lige. Rød, lad os gå ind i hus op på tag i første sal. Vi har en RPG i første rum. Det første, det var RPG'en, han stod i indgangen. Og en AK en rykker, med et finskytte scope på. Ja. Og jo, der var en finskytte. Så Modtaget. Vi er også på vej tilbage til jer. Der er ikke nogen, der er skudt på os endnu. Find et hul eller et eller andet. Lav en sikring. Tag vest. Mini, Nordvest. du kommer bare... Ja, det er skide godt, det der Mini. Undskyld. Jeg har ikke lige set, du stod der. Wow, Oj. nu falder jeg ned, nu falder jeg ned. Det var godt. Faldt du ned? Nej, jeg var lige ved. Indsigt på venner nord og Og vest. vist en god 63. nu. stik en foran. Ja. Jeg er tracky, ja, du. Au! Og jeg optager det hele på video, så kan du se, hvor meget nice det er. Jeps. Rody, vend køretøjet, sidder op. Modtaget. Ryd i køretøj. Nå, hvor har vi hovedvejen? Den er lige front hernede. Jeg skal se lidt sjov, hvad fanden er han til? Det kan næsten kun være den der. Så ligger der står et Yep. stadion lige ved siden af. Ja, det er rigtigt. Hey, good. We are right behind you, boy. Hold da kæft, de flyver, mand. I svinger venstre. Eventuelt må du ikke sige til dem, de skal prøve at holde en hastighed, fordi den der ID, den så de jo ikke før, hvis vi bare racer. Så til, hvis vi kører fra jer. Bare ikke køre på en ID, så er det fint med mig. Jeg tror, vi kører for hurtigt til IED'er, du. Ja, men jeg holder lidt øje. Og så kører vi på den, I aktiverer. Det er jo fabulous. Så er der måske heller ikke... ikke, Fjender ind, du. og der måske heller ikke en RPG eller en ID foran os. Der er måske også et RPG-skud, der bare gik i jorden. Det kunne godt tyde Alle lidt dem, på som det. ikke sidder på... Nej. Alle andre end Eller så var det eller en kører. ID og et follow-up højt ud terræn. RPG. Fuck, man. Det er jo det smarte. Jeg har godt set den der Tesla-bil der, ikke? Ja, du har fået mig Jo. til at sidde Er I og med kigge derom? i jorden hele tiden, Øgaard. Hep. Ja, og jeg var kigge på den. Den kan veje op omkring 2,5 ton.
Civil Ja, på civil. vej. De der batterier er Højre side. sindssyge, altså. Ja, men altså. Men den er så fucking lækker. Ja, den er lækker. Vi har civil foran. Så længe han ikke løber, så er det bare i orden. Også en udmærket sted Speeder her. vink. Op på bakken kan han skyde rundt i et sving. De nok kunne se stødet. Smile and wave, boys. Smile and wave. Er det ikke den der, eller anden Skulle lige penguins? stå ind i eller hvert noget? vindue der. Jo, det er pingviner for den der Madagaskar. Ja. Ja, lige præcis. Ja, jeg har altså et langt Skud, syn på i skud. øjeblikket. Op. Lige skud. Vi kører igennem. Vi skal clear det, men vi kan nok godt håndtere et enkelt skud på tilbagevejene. Den skal vi tage os af med Han lastbil, på altså. altan højre side front. Ser civil ud. Yep, så vi Det gør de Vej. kraftigt med alle Øj, sammen, indtil løbende de på hiver vejen, to A-gården civile. frem. 7. Civile på vejen. Nå, så løber de Jeg holder her også civile. lige med på vejen i tilfælde af vejside. kommer til slutpilen. Han kommer til slutpil lige om 2 sek. Kommer til svinget, hvor vi havde de første 2 IED'er. Der ligger muligvis stadig nogen, men de er decimeret. Ja, de ligger der stadig, men er decimeret. Håber jeg. Han kan ikke decimere dem, eller han kan ikke armere dem, når vi har decimeret dem igen, skal han lægge nogle nye ind. Det kunne han jo også bare gøre. På vejen, stop! IED på vejen! Fuck, vores køretøj, fuck. Vi er ude. I kan sagtens være hos Næsted. Så er vi bare ikke nogen i røven. Næsted op foran. Skal vi... Nej, stop. Ja, hold inde, hvis der er Vi kører flere frem. folk og føling og sådan noget. Kig, Klar til mester. ambush. Hvad er det, der ligger derhenne Rød ser det ud. på vejen? Over i Det træet. er stykker fra det, Ja, der bliver klumper. sprunget Nå ja, her. det kan jeg se, ja. Og så Alle også. sammen. Det var faktisk ret fedt, det der. Alle ud. Picture. Hvor kan han sidde og trykke den af? Der er bakker og sten i syd. Hvad med bygningerne lige fremme op til venstre? Sammen. Kommer Vi har derop? bygninger Vi ser lige ved siden af os. Bygning op i sydøst. Ja, vi har bygninger øst, og så har vi bakker syd, hvis der endelig er nogen. Og tænk mig at kigge på det hus, der ligger lige der. Næsted Mini. ligger Kan et I hus ikke lige lige her. kigge den over på den anden side af vejen, så kig den anden vej? Fuck, jeg sover. Jo. Tjek Kunne du ikke lige se, jer de selv, nappede den bag, mens vi stod og kiggede her? Hold kæft, jeg vil have grint. Vi vil aldrig nogensinde mere kunne logge der er på. næste. Ja, jeg havde en enkelt bandage. Ej, Roadie. Ja, Det Jeg er ser simpelthen det om, ikke du skal rigtig faktisk mere. høre en historie bagefter. Roadie, vi kigger lige på det hus i øst op. Pep. Næste Skal jeg op. bare... Ja, lige sikker vej. Jeg sikrer bare. Kunne man bare holde den op Kom i, venstre. holde den op i øst, op på huset der. Så. Så er clearet. Tager vi der. Hus clear. Næste kommer over til os andre. Op. Bagerste vogn kører op foran. Har det på vej op. Kom Puma, vi går i bilen. Lastbilen. Vi kan vel også splitte os op i lastbilerne, kan vi ikke det? Eller Der er i hvert fald plads os til alle en sammen mere i den der? Der skulle vist gerne være 3 pladser. Blå i Humvee. Klar. Klar. Lande, vi ruller. Ej Maja, vi burde næsten smadre vores bil, ikke? Jeg har også sat en springnøgle på. Holdt.
mister lige kort AFK. Har det. Det lyder altså som om, jeg har et klik en gang mellem en eller anden, der skyder på os langt udefra. Jeg kan hører da godt absolut være. ingenting. Jeg ser nogen har længere et frem minut mod til at øst. komme væk. Jeg ved ikke, om det er civile mod øst. 1 minut, Maja. Maja. Skål lige! Kør for helvede! Jeg kom bare, du. Der er masser af plads. Det er lige før, du kan svinge den op ved siden af ham. Gerne sagtens. Tilbage. Lidt syd. Sving venstre, venstre, venstre. Den anden vej. Anden vej. Den anden ende. Ja. Kan man stole på, hvad man ser på de dæk? Og den der, og så ret op, Jeg kan ikke stole. og så højre, Hvad fanden? Ikke for meget. så ret op, og så bagud. Han rammer. Det er godt, det der. Der røg sådan Kæft, hvor er det spejl. Hey. Nu røg det. Prøv at se, hvor tæt I holder, Rody. Prøv lige at se.